Jeg hedder Jesper Valsø og har et lille tømmer-snedkerfirma i Haderslev, som vi har haft i 21 år, som jeg driver sammen med min søn. Og vi er kun os to til hverdag. Og så har vi nogle kunder, blandt andet den kunde, som vi er ved nu, som har en masse udlejningsejendomme rundt omkring i det syd- og sønderjyske, som vi passer det daglige i. Jamen det her projekt, altså det er jo, i bund og grund er det jo bare et ganske almindeligt tagprojekt. Det der adskiller sig lidt fra andre hus, det her det er stråtag, der skal af, og så skal der tegl på i stedet for. Simpelthen fordi det er et udlejningshus. Stråtag er rigtig pænt, men som udlejer så går du lidt rundt med nerverne uden på tøjet, når der er 12 unge tyskere, der holder nytårsaften i dit stråtægte sommerhus. Jamen vi har taget vikar med på det her job af den årsag, at min søn, som er en del af firmaet, synes, at deres nummer 2 skulle komme lige nu her. Og det var egentlig planlagt til, at det passede med. Da vi bookede sommerhuset her til tagrenovering, der havde vi timet det, så det passede med, at min svigerdatter skulle føde den 16. Så kunne han være klar igen til tag her. Men det var vi så ikke helt enige med den lille unge dame om, hvornår hun skulle til verden. Så det blev lidt senere, og så skulle vi jo så bruge en afløser, der kunne komme og give en hånd med. Så derfor blev det vikar. Jamen det fungerede egentlig rigtig fint. Jeg ringede og spurgte, om de havde en, der kunne tage sådan en opgave og beskrev lige kort opgave, hvad den primært handlede om. At være arbejdsmand på sådan et tagprojekt. Og være med at få alt det stråtag pillet ned og smidt i nogle store dynger, så der kan komme en kran og køre det væk. Og være med at lange materialer og gøre ved. Jamen det har egentlig fungeret fint. Altså han går til opgaven, og han gør det, han skal, og kan også godt tænke lidt selv. Han har aldrig prøvet det før. Han har aldrig været landbrugsvikar i 28 år, så det er lidt en anden opgave at komme til jo, men altså hvis du kan flytte fødderne lidt, og du kan bruge hænderne, og det er jo ikke dybt indviklede opgaver, der er i det her, så det fungerer rigtig fint. Jens han går tæt med krum hals, og vi har haft nogle dage med rigtig forfærdelige lortevejr, ikke? Hvor vi sådan har skulle sidde derude og bare se at få dækket af i nogle forfærdelige regnbyer her, i de her skybrud, der er kommet her de sidste par dage. Der er heller ikke noget piv der, det er bare i gang.